Søndag den 9. juni er der i Danmark og en række andre europæiske lande valg til Europaparlamentet. Og her skal vælgerne finde de 15 danske politikere, der skal repræsentere dem de næste 5 år. Her i dette andet program i serien om valget til Europaparlamentet fortsætter vi med at undersøge, hvilke emner politikerne mener er de vigtigste, som vælgerne skal tage stilling til ved valget. Skattely, jamen jeg synes, det er et meget vigtigt emne, fordi vi taber mange milliarder hvert år, når multinationale selskaber de flytter penge, som de tjener her i Danmark, ud i andre lande, hvor de betaler meget lidt skat. Jeg synes jo, den grønne omstilling, som vi har gang i og skal have gang i, den skal foregå på en fair måde, forstået sådan, at dem, der har mest, de også skal bidrage til den. Og det gør de jo ikke, når for eksempel Apple, at man har set, at de i Irland, hvor de har lavet deres europæiske hovedkontor, der betaler de 0,005% i skat ifølge Europakommissionen. Og der må man vel sige, at det er jo uacceptabelt. Altså det er nogle af verdens rigeste selskaber og mennesker, der ejer de her selskaber, og de betaler lavere skat end alle andre. Og derfor synes jeg, vi skal lave nogle fælles regler for at bekæmpe de her skattely. Og det er vi i gang med. Vi har taget nogle skridt, som jeg synes er positive, men vi skal videre. Og det synes jeg virkelig er en opgave for EU, fordi det kan vi jo ikke gøre alene i Danmark. Vi kan jo godt sige i Danmark, at skatten skal være, vi har en selskabsskat på 22% i Danmark, men det er Apple jo ligeglade med. De flytter bare pengene ud af Danmark. Så der har vi brug for samarbejde på tværs af grænser, synes jeg. Men faktisk har vi fået lavet et stort fremskridt, og jeg synes, vi har fået en stor sejr, som består i, at fra 1. januar i år, der gælder en minimum selskabsskat på 15% i EU. Det har vi implementeret nu i EU. Og det er Irland og de andre skattelylande gået med til, fordi de er kommet under et stort pres. De har jo vetoret. De kan jo godt sige nej til det, men vi har jo også, altså vi kan jo godt lægge pres på dem også, og det er det altså lykkedes for os at gøre, så de er gået med på det her. Og 15%, det kunne godt være højere, men det er jo trods alt højere end 0,005%, som Apple betaler. Vi har vedtaget lovgivning om, at man kan støtte de her virksomheder, de grønne virksomheder. Vi har peget på nogle forskellige sektorer, som vi tror bliver vigtige, for eksempel brint eller batterier og forskellige former for vedvarende energi, som vi tror er vigtigt, og at man kan støtte de her selskaber, både med noget af EU's budget, men også med statsstøtte fra landene. Og det tror jeg er nødvendigt, fordi altså, det er ikke fordi, vi går ind for at hæve statsstøtten så meget som muligt, men vi kan se, at USA, jamen, de gør det, og vi kan se også, at Kina gør det i høj grad. For eksempel når det kommer til elbiler, så har Kina støttet elbiler massivt, og også vil overtage en god del af markedet på det. Så hvis vi skal sørge for, og det synes jeg, vi skal sørge for, at den grønne industri, den også finder sted i Europa, og ikke kun i Kina og USA, så bliver vi også nødt til, synes jeg, at se på, hvordan kan vi hjælpe og støtte vores industri, sådan at arbejdspladserne skabes her i Europa. Man kan konstatere, at Europa sagtens kan tabe, men det er ikke selvindlysende, at vi taber. Ræset er stadig i gang, så lad os komme ind i det. Der er noget dysfunktionelt i EU i forhold til at turde tage en samlet satsning i Europa på europæisk plan på nogle strategiske områder, der er væsentlige. Og det har man jo ikke, og der er mange forskellige grunde til, at man ikke lige lader noget i hus med det. Noget af det har gjort, at man har statsstøtte på national plan, så medlemslandene stadigvæk konkurrerer lidt med hinanden. Og det er jo ikke særlig godt for os samlet set globalt, at vi sidder og konkurrerer med hinanden. Det gør de amerikanske stater jo trods alt ikke på samme vis, som de europæiske medlemslande gør. Men jeg tror også, det har noget at gøre med, at man ikke har turde sige, nu satser vi. Nu poster vi noget risikovillig kapital ud i et forskningsområde, som vi ved bliver stort. Kunstig intelligens er jo et meget godt eksempel. Det ved vi jo allerede nu er stort. Bliver endnu større, og mulighederne er jo ikke engang afsøgt endnu. Men vi poster noget kapital deri. Meget af det er, er høj risiko, det vil sige, meget af det går måske tabt, men det man vinder ved det, der ikke går tabt, det er så meget større.
Og når jeg som liberal sidder og taler for statsstøtte, det kan man jo godt anfægte, om det er en liberal idé, så er det faktisk på europæisk plan, jeg synes, man skal lave nogle strategiske satsninger på nogle områder. Forhåbentlig midlertidigt, men i hvert fald så nogle sektorer kan komme op, og vi kan lave nogle hubs, ligesom de har gjort i USA inden for kunstig intelligens osv., så vi kan være førende inden for ikke kun forskningen, men også være førende for at føre den forskning til produktion. Samlet set er vi 27 medlemslande, som har, og det er jo fordelen ved at være 27 demokratier, de bedste hoveder, der får fri udfoldelse, som har kapaciteten til at skabe brancher og skabe sådan nogle hubs, som man jo taler om, hele regioner, der måske fokuserer på medicinalsektoren eller hvad ved jeg. Skab det på europæisk plan, men det kræver en visionær ledelse, fordi man stadigvæk jo befinder sig på medlemsstatsniveau, når man tænker, hvad er vi gode til at producere og så videre. Så der er noget visionært, der skal ind i EU's konkurrencestrategi fremadrettet, hvor man tør satse mere. Målsætningen skal være en anden, visionen skal være en anden, subsidierne de skal ikke være til at hjælpe en branche, de skal være at hjælpe nytænkning på vej. Så jeg tror, det er meget vigtigt, at man ikke går ind og siger, det er så en fast støtte, I får for ligesom at kunne opretholde, men i modsætning til det sige, I får en støtte, I får noget lempelse, I får noget, der gør det let at være virksomhed i de spæde, hårde år. Og derefter forventer vi, at I klarer jer selv. Jeg tror, det er den vej, man skal gå ud af, og det er også derfor, jeg tænker, at det er meget vigtigt, at man tager det visionære med. Hvad er det visionen er? Hvad er det målsætningen er her? For hvis du går ind og giver subsidier, for bare man kan være konkurrencedygtig i forhold til det amerikanske eller det kinesiske marked osv., og ikke har en målsætning om at komme ud af det igen, så gør man jo en branche afhængig af det. Og det kan godt være, at nogle brancher har mere brug for det end andre i længere tid eller kortere tid, men målsætningen må jo altid være, at de kan overleve i konkurrence, fordi de er de bedste, uden at skal have subsidier. Det er sådan, at hvis man går 10 år tilbage, så er Europas evne til at konkurrere med for eksempel USA eller Kina blevet svagere. Den økonomiske vækst er ikke lige så kraftig i Europa, som den er i USA og Kina. Og der er inden for visse brancher, altså højteknologi, der er det bare sådan, at der sker ikke ret meget i Europa på den højteknologiske front. De højteknologiske virksomheder ligger i USA, og de ligger i stigende grad også i Kina, fordi Kina har i mange år haft en målsætning om, at de ikke bare vil producere for andre, de vil også udvikle selv. Og derfor er Kina blevet meget stærke på kunstig intelligens og på kvantecomputere for eksempel. Og det er et kæmpe stort problem for Europa, at vi er sakket agterud på den måde. Et af de bud, man hører oftest, det er, at vi her i Europa regulerer os selv ihjel med regler og forordninger. I årene fra 2017 til 2022, der kom der 850 nye direktiver og forordninger, som virksomhederne skal rette sig efter. Og det er som om bureaukratiet i Bruxelles ikke tænker på, at regulering også er en slags omkostning, ligesom husleje. Altså hvis man siger, at man skal bruge så meget tid på at udfylde formularer og tale med bureaukrater, så svarer det jo til at sige, at du skal betale en kæmpe husleje eller sådan et eller andet. Altså du pålægger en omkostning, som det jo kun er forbrugerne, der i sidste ende kan betale. Man er også nødt til at se på, om man kan komme i en eller anden farlig afhængighedssituation, hvis man bliver udkonkurreret af andre lande, hvor man har subsidier. Og det, der jo er problemet, er, at der er jo ikke et frit marked i Kina, så når man har med Kina at gøre, har man med den kinesiske stat at gøre. Sådan vil det altid være. Og den kinesiske stat har jo besluttet at binde et støttebeløb til hver eneste kinesisk elbil, der bliver solgt i Europa. Jamen, der er på en eller anden måde bundet et støttebeløb i en eller anden størrelsesorden til. Og så får vi jo så pludselig en udfordring, fordi skal vi så acceptere, at så kan man ikke længere producere biler i Europa, fordi du er oppe og kæmpe mod nogen, der får statsstøtte. Så der er nogle sikkerhedsovervejelser, som der ikke rigtig står noget om i den liberale grønspættebog, og som man er nødt til selv at tænke sig frem til, og så træffe sine beslutninger. Grunden til, at man er nødt til at overveje alt det her, det er jo risikoen for afpresning. Fordi det ved vi jo godt som politikere, at vi vil jo ikke komme i en situation, hvor vi kan blive afpresset til at gøre et eller andet, som vi ikke har lyst til. Kina fører jo en form for økonomisk krig imod de vestlige lande ved, at man
bevidst sørger for, at europæiske producenter går nedenom og hjem ved at oversvømme markedet med produkter, som har en pris, der er så lav, at de europæiske producenter ikke kan fortsætte med at producere. Og det, når man først har forstået, at der er et mønster i det her, og mønstret det er en økonomisk krig imod virksomheder i Vesten, så skal man jo også reagere på den trussel, at der bliver ført økonomisk krig imod de vestlige lande. Så der er mange ting, der gør, at de værdier, vi står for i Europa, er lidt truet. Så for mig at se, så er det vigtigt, at vi i EU formår at stå tættere sammen, at vi bliver bedre til at agere internationalt. Det går rigtig, rigtig langsomt, hvis EU skal lave noget udenrigspolitisk, fordi det naturligt har ligget hos medlemslandene. Men der bliver vi simpelthen nødt til at komme lidt op i gear, hvis vi også gerne vil spille en rolle globalt. Man kan sige, noget af det, som vi jo er bekymret for, det er, at vi ser et skred til højre, og ikke bare sådan det konservative Folkeparti, men endnu mere til højre. Altså så nogle af dem, der udspringer af fascismen i Europa, deres partier stormer frem. Alternativ for Deutschland i Tyskland. Og det er jo nogle partier, som på den ene side, så er de lidt mere ruslandsvenlige, end jeg tror, de fleste danskere er, og har nogle rødder. Vi har også lige haft en skandale om, at nogle af dem formentlig har modtaget penge fra Rusland. Men så er det jo også nogle partier, som ikke rigtig ser sig selv som en del af et sådan europæisk fællesskab, hvor at vi står stærkere, når vi står sammen. Så det er jeg enormt bekymret for. For mig er det vigtigt, at Ukraine vinder krigen. Det tror jeg egentlig, at de fleste af os gerne vil have. Men det er vigtigt, fordi at jeg er bekymret for, hvis vi går ind nu og siger, så forhandler vi med Rusland, eller så må Ukraine afgive et land, så vi kan få lukket den her krig, at så kommer det til at medføre, at Rusland ved, at de internationale spilleregler om, at man ikke må overtage andre menneskers land, at det ikke gælder for dem. Og det gør, tror jeg, at de så tænker, når man Moldova, der kan vi måske også hugge et lille stykke af landet. Så for mig, det er det, der gør, det er helt afgørende, at jeg synes, at vi skal stå last og bræst med Ukraine og gøre alt, hvad vi kan for, at de vinder. Så det er sådan den geopolitiske del af det. Så synes jeg også, når vi har et land og et folk, der gerne vil demokratiet, vil menneskerettigheder, vil frihed, og som står op imod et regime, der står for det absolut modsatte, at så skal vi som demokratiske lande være klar til at hjælpe dem. Fordi demokratierne er i tilbagegang i verden. Så lige så snart der er et land, der gerne vil det, så synes jeg bare, at vi skal være helt klar til at hjælpe dem med at komme i mål. Så der tror jeg, at det, at vi kan købe ind sammen, at vi kan have nogle systemer, der taler sammen, at vi kan koordinere lidt bedre, og også når vi er ude, synes jeg er oplagt. Både på grund af, at USA, som du nævner, måske kigger mere mod øst, mod Kina og Mellemøsten, men også fordi, at det giver mening, og at det måske også er fair nok, at Europa tager et større ansvar for vores egen sikkerhed. Det, der så er vigtigt for mig, det er, at for eksempel beslutningen om, at danske soldater skal sendes i krig, at den ultimativt skal ligge hos Folketinget. Da vi anbefalede danskerne at sige ja til at afskaffe forsvarsforbeholdet, det var jo, at beslutningen om at sende danske soldater i krig altid skal ligge hos Folketinget. Og det er helt afgørende for mig og for SF, at vi bibeholder den ret. Så når man ser på verden i øjeblikket og ser, hvordan forskellige lande udvikler sig, så må man jo bare konstatere, at det går for langsomt i Europa. Altså kineserne og amerikanerne har et helt andet tempo, end vi har i EU. Og der synes jeg, at EU spiller jo en meget væsentlig rolle ved, at vi har det indre marked, og vi har muligheden for at lave handelsaftaler med andre lande i verden gennem EU. Der kunne vi have været på samme niveau og været i samme tempo. Men i stedet for så vælger man fra parlamentets side og fra kommissionens side at sige, at vi arbejder meget mere med benspænd. Og ikke fordi jeg tror, at det er en bevidst strategi, at det der er målet, når man står op om morgenen, det er at spænde ben for Europa. Men det er jo det, der sker. Det er det, der sker, når vi lægger så mange forhindringer ud for vores virksomheder. Vi pålægger dem at skulle lave rapporteringer og tidsregistrering eksempelvis til vores medarbejdere i et niveau, som man ikke gør i resten af verden. Eller eksempelvis, når vi siger til vores medicinalindustri, at den beskyttelse, I har af jeres data, jamen den forkorter vi, fordi vi gerne vil have jer til at sende jeres produkter hurtigere ud til et større marked. Det synes jeg ikke, at det er noget EU for først skal blande sig i overhovedet, men for ellers så synes jeg også, det er jo en helt gal vej at gå. For det der vil ske ved det er jo bare, at de virksomheder, som jo ligger
millioner af kroner i forskning, hvis ikke milliarder kroner sådan set, på årsbasis i forskning, i ny medicin, der skal være med til at gøre vores liv bedre, jamen de vælger jo bare at flytte deres forskning ud af Europa og formentlig til USA, og det synes jeg er ærgerligt. Altså, der er jo nogle produktionsomkostninger, som er lavere i Kina eksempelvis, der gør, at de måske kan spytte flere solceller ud til en lavere pris, end vi kan i Danmark eksempelvis. Men det er jo også fordi, at man ikke har så reguleret et marked, som vi har i Europa. At virksomhederne skal ikke bruge så meget energi på at registrere, hvad de gør, og sikre, at de nu overholder forskellige nye lovgivninger, som konstant bliver udviklet, hvor der er det et mere tempofyldt udviklingsmarked. Og så er der selvfølgelig også hele spørgsmålet om, at både kineserne og amerikanerne jo massivt understøtter deres grønne industri, altså med statsstøtte. Og det har vi ikke samme mulighed for i Europa. Det er ikke sundt for de enkelte markeder på lang sigt. Altså som siger, kineserne har gjort det i mange år, nu begynder amerikanerne på det. Så jeg siger, det er jo ikke derfor, amerikanerne har klaret sig godt, for de har jo faktisk været gode til også at klare sig på almindelige markedsvilkår i mange år. Men det er klart, at vi er i en situation i verden i øjeblikket, at der kan være nogle områder, hvor man fra EU's side er nødt til at sige, at her kan det godt være, at vi skal gå ind og give noget støtte, i hvert fald til at sætte industrierne i gang. Altså fordi jeg mener egentlig, at der er nogle former for produktion og industri, der er så vigtige for vores hverdag, altså for at vores hverdag kan hænge sammen, at vi er nødt til også at have det i Europa. Så der kan jeg godt være tilhænger af, at vi kigger ind i en eller anden form for statsstøtte via EU. Men overordnet set, så er jeg ikke tilhænger af, at vi går den vej. Jeg tror ikke, det er det, der vil være bedst for Europa på sigt. Der må vi også bare erkende, at hver enkelt medlemsland har jo ingen størrelse, hvor vi kan konkurrere med kineserne eller amerikanerne. Og der er det jo kun samlet. Men hvor skal den her produktion så ligge i Europa? Derfor så vil det aldrig rigtig kunne fungere i en EU-sammenhæng. Vi har ikke de muligheder, derfor så er vi nødt til at kigge på andre veje. Og det kunne fx være at sige til kineserne, hvis I skal sælge jeres varer i Europa, som I har dumpet prisen på, fordi I har massivt statsstøttet, så må man jo for eksempel kigge på nogle toldmuligheder, der gør, at det kommer op i et prisleje, hvor de europæiske varer så også er konkurrencedygtige. Det ligger mig personligt meget på sinde, det ligger mit parti meget på sinde, at vi skal have lavet en grøn omstilling. Og vi har nu nogle stærke målsætninger. Vi har for øvrigt en utrolig, efter min mening, progressiv dansk industri, som nu har nået 2030-målene allerede. De er jo pålagt CO2-kvoter, og de har virkelig arbejdet efter at nå de her mål. Den attitude, den indstilling, skal vi nu have til at forplante sig over til et andet erhverv, nemlig til landbruget, hvor vi skal have løst de sidste dele af det at få bragt vores CO2-udledning ned. Og det hedder landbrug. Og det hedder selvfølgelig i vores opskrift, at der skal være, landbruget skal være en del af CO2-handelssystemet, det vil sige, at man bliver pålagt, det bliver dyrere, fordi man udleder CO2, og så skal vi have omlagt landbrugsstøtten. Og det skal vi jo gøre gradvist og i en god ro og orden. Og så skal vi selvfølgelig også sørge for, at landbruget, når der kommer de her, man kunne godt kalde det lidt pisk, at der så også er gulerod. Så det er en omlægning af landbrugsstøtten, og så er det også det man kunne kalde klimatoldværn, som gør, at når landmanden så har anstrengt sig og gjort et CO2-venligt stykke landbrugsarbejde i Europa, så skal han ikke møde konkurrence fra lande udefra, som så kommer med for eksempel billige bøffer fra Argentina eller noget andet, så skal de pålægges en told, så der er helt fair spilleplade. Men først og fremmest er det her en klimadagsorden, og jeg synes ikke, jeg har på nogen måde lyst til at forlade den klimadagsorden, fordi problemet er ikke løst, og vi skal have gjort det færdigt. Vi skal selvfølgelig tage de rimelige hensyn, der er i forhold til, hvor meget lovgivning man ligesom kan kapere, men jeg vil nu mene, at rigtig meget af den lovgivning, der er kommet, er gået i den grønne retning. Det er rigtig sundt og godt. Noget af det skal sikkert forenkles lidt, men vi skal have gjort særligt lovgivningen færdig på landbrugsområdet. Det er slet og ret en bunden opgave. Vi synes, at vi skal omlægge landbruget, og vi synes, at der skal indføres CO2-kvoter. Det synes landbruget jo ikke nødvendigvis, men det synes vi. Vi synes også, at landbrugsstøtten skal omlægges, men vi synes ikke, som for eksempel Radikale Venstre, at landbrugsstøtten sådan lige overnight skal reduceres med 200 milliarder. Fordi vi skal bruge de penge til at få landbruget med. Jeg lytter mig til, at de fleste har en forståelse for, at vi skal have landbruget med. Ellers så får vi de der situationer med traktorer i gaderne og alt muligt ballade. Plus, at vi får pustet til, at den højrefløj,
som jo tegner til den her gang at blive større, risikerer at blive endnu større. Altså vi havde meget, meget gerne set et meget stærkere naturgenopretningsprogram for eksempel, fordi det giver rigtig god mening. Det giver god mening for biodiversitet, det giver god mening for vandmiljø, det giver rigtig god mening for CO2-udledning. Så man lidt populært sagt slår flere fluer med et smæk. Vi havde en komparativ fordel i Europa, hvis vi kigger nogle år tilbage. Vi var i gang med at tænke grøn omstilling. Vi var i gang med at bygge store grønne virksomheder, solcellevirksomheder, vindmøllevirksomheder osv. Så opdager både kineserne og amerikanerne, hov for pokker, vi må også i gang med det her. Og så sætter de jo bare gigaturbo på. Og det er selvfølgelig noget møg. Altså statssubsidier og alle de der ordninger og toldmure og så videre. Helt grundlæggende noget skidt og noget skrammel. Men når de andre store aktører gør det, og vi ikke gør det, så risikerer vi jo at i virkeligheden underminere det, vi lever af i Europa. Og det dur jo selvfølgelig ikke. Så vi skal i gang. Hvis vi kigger ud over EU-landene, og også i Danmark i dag, så har vi jo fået inden for de sidste 10-20 år et nyt fænomen, som vi kender fra resten af verden, men som vi ikke rigtig har haft i Europa, nemlig at mennesker har arbejde og alligevel er fattige. Altså vi oplever, at for rigtig mange, som arbejder i Europa, så er deres indtægter blevet stærkt forringet, deres arbejdsvilkår er blevet stærkt forringet. Og det er vi nødt til at gøre noget ved, synes jeg, både af, fordi det er urimeligt og uretfærdigt, at vi er i en situation, hvor de rigeste bliver rigere og rigere, og mange af dem, der arbejder, faktisk bliver fattigere. Og det skal vi selvfølgelig gøre noget ved og bekæmpe. Et vigtigt redskab kunne jo være at indføre det, som den europæiske fagbevægelse har sagt, at man skulle have en social protokol, som betød, at hvis der var en konflikt mellem det indre markeds interesser og arbejdstagerrettigheder og forsvaret for arbejdstagerrettigheder, så skulle det være arbejdstagerrettighederne, som var dem, der vandt, kan man sige. I dag er EU-retssystemet indrettet omvendt. Det er hensynet til det indre marked, som er det afgørende. Det ville være sådan en grundlæggende, fundamental ændring, som ville for alvor forbedre lønarbejdernes situation. Der er også den mulighed, som vi også synes er rigtig vigtig, det er, at når man laver offentlige udbud, så sørger man for, at de går til virksomheder, som har overenskomst, virksomheder, som har ordnede forhold, som overholder arbejdsmiljøreglerne, og som i øvrigt har gode vilkår for lønarbejderne. Sådan at man kan sige, at virksomheder, som snyder i skat, og som ikke kan finde ud af at lave overenskomst og ikke kan overholde lovgivningen, at de udelukkes ved offentlige udbud. På den måde understøtter og styrker vi jo de virksomheder, som har orden i tingene i konkurrencen. Hvis vi også ser ind i behovet for at sikre, at der kommer arbejdspladser i fremtiden i Europa, også industriarbejdspladser, så tror jeg, det er helt nødvendigt, at vi også går ind og understøtter de virksomheder, som fører ind i den grønne omstilling, og på den måde også i langt større udstrækning, end vi er nu, bliver selvforsynende på en række områder. Vi skal væk fra den tro, vi måske man i mange år har på, at bare man overlod til de frie markedskræfter og globalisering, så gik det helt af sig selv. Nej, vi skal erkende, at vi har brug for, at der også er en statslig deltagelse i industripolitikken. Dem, som har magten i Europa, har det grundsynspunkt, at det er en rigtig god idé, hvis vi kan købe tingene billigt i Kina. Fordi så bliver det alting jo meget billigere, og så er det godt for os. Ligesom man også mente, det var også en god idé at købe billig gas i Rusland, fordi det var også godt for os. Hvis vi bare fik tingene billigt, så kunne vi ligesom klare os meget bedre. Og så finder man jo ud af, at det der med at sidde på råstoffer, det at sidde på produktionsapparatet, faktisk giver magt og indflydelse. Og på den lange bane jo både giver mulighed for at udøve økonomisk og politisk pression. Og det har man så opdaget nu, jeg er virkelig overrasket over, at der ikke var nogen, der lyttede til os, der dengang sagde, at det var et kæmpe problem, hvis vi ikke fik en industriel produktion, hvis vi ikke fik solcelleproduktion, hvis vi ikke selv var i stand til at levere den energi, vi havde brug for. Fordi det var til at forudsige, hvad der ville ske. Nu er den erkendelse jo så kommet, og så er det jo bare om at komme i gang. Fordi, altså lad os bare tage solcellerne. Hvis vi nu for eksempel hele tiden havde stillet krav til, at de skulle leve op til nogle miljømæssige krav i forbindelse med produktionen, altså produktionsprocessen skulle tage hensyn til miljøet, man skulle sørge for, at den minedrift, der foregik på nogenlunde ordentlige vilkår, både i forhold til arbejdsmiljø og i forhold til miljø. Man kunne stille en række krav til kineserne, som ville have gjort, at vi ville have haft mulighed for at have en solcelleindustri i Europa, som ville have kunne konkurrere med det. Men det er jo rigtigt nok så til gengæld, så var solceller nok ikke blevet så billige, som de blev. Og det er selvfølgelig modsætningen i det, at hvis vi selv vil have en produktion, og vi sikrer, at produktionen der, hvor vi køber tingene, også foregår på nogenlunde ordentlige vilkår, så kan vi ikke hente alting næsten gratis. Vi kan se i Europa, at grundlæggende rettigheder er under pres. Vi kan se, at retten til, at du kan være den, som du er, den er udfordret mange steder. Det gælder f.eks. kvinders ret til selv at træffe den afgørende beslutning om deres egen krop, altså retten til abort, der er i tilbagegang flere steder. Det er retten til at elske den, man vil,
rejse på tværs af landegrænser og forelske sig, måske i en af samme køn som sig selv, så er det ikke altid muligt at få den kærlighed anerkendt, for eksempel gennem ægteskab. Det synes jeg er vildt trist. Vi kan se, at der er steder, hvor det er svært at være en minoritet. Og jeg mener, at de grundlæggende rettigheder, vi har, menneskerettighederne, de selvfølgelig gælder på tværs af landegrænser. Og det skal vi sikre, at i hvert hjørne og hver en krog af den europæiske union, der er man fri til at være den, man vil. Der har jo været en del udfordringer med Polen i den foregående periode. Polen har heldigvis sidste år valgt en ny retning for deres parlament, og det er jo også demokratiets måde at tale på. Vi har Ungarn, som tit bliver kaldt for klassens problembarn, når de store afgørende beslutninger skal træffes. Både på individets rettigheder, som vi lige vendte, men jo også på nogle af de store spørgsmål og kriser, der banker på. Ukrainekrigen har det været svært at få Ungarns opbakning til EU's militære støtte og support til den ukrainske frihedskamp. Og der er altså nogle massive problemer der. Der er også sådan nogle gange et overset land som Malta, hvor det er fuldstændig umuligt som kvinde selv at træffe beslutninger over sin egen krop, som jeg nævnte før. Men politik er jo en kampplads, og det viser jo bare, hvor vigtigt det er, hvad for en retning vi sætter for Europa. Så meget desto mere mener jeg, at der er brug for, at vi fra Danmarks side sender stærke, sender progressive, sender frihedselskende stemmer til Europa, fordi det bliver der brug for, hvis man skal tale op imod den højredrejning, som mange frygter kommer til at skylle ind over Europa. I dag er det kun cirka halvdelen af Europas lande, der har en samtykkebaseret voldtægtslovgivning. Det synes jeg er et oplagt sted at sætte ind, fordi sex uden samtykke, det er jo voldtægt, uanset om det finder sted i din seng herhjemme i Danmark eller på din ferie til Sydfrankrig. Så jeg så gerne, at vi får skrevet samtykkebaseret voldtægtslovgivning ind som en grundlæggende EU-værdi, vi kan være fælles om for retten til at føle sig hørt, beskyttet og passet på som offer for et overgreb. Den skal altså gælde på tværs af landegrænser. Hvis nogen troede, måske fra lærebøgerne, at demokrati det er en eller anden lineær kurve, vi bare kan følge, og det kun går en vej, og det er fremad, så tror jeg i hvert fald, man tog fejl. Jeg synes, at demokrati er hele tiden levende og i bevægelse, og hver enkelt valg er afgørende for den kurs, som både landene tager, eller som hele Europa tager. Og det viser jo bare, hvor meget der er på spil, hver eneste gang vi har muligheden for at sætte vores kryds, og det betyder noget, hvordan vi bruger vores stemme. Det gjorde meget stort indtryk på mig i 2016, da jeg var sådan politisk aktiv og lavede sådan en valgkampstur til England, som skal have Brexit-afstemning, og hvor man jo så en hel ungdomsgeneration, som på mange måder følte sig fuldstændig efterladt på perronen, da et flertal af britterne stemmer for at forlade unionen. Og det er for mig sådan en vigtig reminder om, at der er ikke noget, vi kan tage for givet i vores demokrati. Vi må altid engagere os, vi må kæmpe for det, vi tror på, og vi må forsøge at sætte den kurs, som vi mener er rigtig for verden. Vi kan ikke læne os tilbage og tænke, at hvis først vi bare har fået for eksempel nye medlemslande med i unionen, så kommer resten af sig selv. For sådan spiller verden ikke. Man kan sige, at den her flygtningekrise er jo historisk høj. Den buldrer derudad desværre. I 2022 der tog et relativt lille land som Østrig, kun dobbelt så stort som Danmark, 116.000 asylansøgere. Tyskland var over 200.000, Frankrig over 100.000, Spanien over 100.000, Holland, Belgien og Sverige omkring 60.000. Det siger jo noget om, at det her det virkelig er noget, der påvirker den demografiske udvikling. Og EU's udfordring har været to ting. For det første så har man ikke kunnet holde styr på sine grænser. Man har ikke kunnet stoppe den her ulovlige tilstrømning. Men det også har vist, det er, at når folk så har søgt asyl og får afslag, altså for at vide, at du er ikke flygtning, du er migrant, du skal sådan set rejse hjem, så har man været notorisk dårlige til at hjemsende. Det er faktisk sådan, at 4 ud af 5 af de migranter, der får afslag på asyl, de bliver ikke sendt tilbage igen. Og det gør jo, at menneskesmuglerne har en fantastisk forretningsmodel, fordi de kan sige, at selv hvis du ikke har et beskyttelsesbehov, selv hvis du ikke er flygtning, jamen så er chancen alt overvejende stor for, at du får lov at blive i EU, hvis du forsøger at komme ind ulovligt. Og det er jo med til at skubbe på den her udvikling. Den er jo i høj grad Dansk Folkepartis fortjeneste. Det er jo også der ligesom fik vendt skuden tilbage i 2001 med det, der blev kaldt jordskredsvalget. Vi mener jo stadigvæk, der mangler nogle elementer. Vi så jo gerne, at vi havde sådan en tredjelandsmodel som den australske model.
det som regeringen kalder Rwanda-modellen. Men vi kan jo se, at det virker langt bedre end vores nabolande. Vi havde ca. 3.000 asylansøgere, hvor vi ligger helt nede i bunden per indbygger i EU-sammenhæng sammen med de østeuropæiske lande. Så det har jo en betydning, at man har en stram politik nationalt. Og det ser vi jo så også nu flere og flere lande omkring os prøve at kopiere. Jeg er ikke meget for den her politik, hvor man sådan skal prøve at bestikke andre lande til at gøre ens, jeg kan godt tillade mig at kalde det beskidte arbejde. Altså den her idé om, at man fra EU's side kan give nogle andre lande penge for, at de skal holde migranterne væk. Jeg tror, vi skal jo finde en måde at løse de her problemer på, vi selv har kontrol over. Og det er jo en af de, synes jeg, problemer, der er med migrationspakken, det er jo, at man ligesom fortsætter ned ad det her spor. Det gør jo også, at man bliver enormt afhængig af nogle folk, som for eksempel Tyrkiets Erdogan, at vi betaler ham nogle penge for at holde igen på flygtningestrømmen, men omvendt, så kan han jo så hver gang han er utilfreds med samarbejdet med Europa, måske lige sende lidt flere migranter i vores retning, og så retter vi ind. Det dur ikke. Når det så er sagt, så noget af det, der i hvert fald er vigtigt i vores udenrigspolitiske tilgang til de her lande, det er, at vi ikke destabiliserer regimerne i Nordafrika. Vi har brug for stabile lande i Nordafrika. Og derfor så skal vi have relationer med Marokko, med Algeriet, med Egypten, med Tyrkiet, med Tunesien. Altså alle de her lande, Libyen, hvis der en dag kommer et stabilt regime, er vi også nødt til at have relationer med dem, fordi det er vores naboer. Og det er jo ikke fra de her lande, de fleste af de her migranter kommer fra, men de skal igennem de her lande. Så det er vigtigt for os, at der er noget stabilitet og noget ro omkring situationen i landene. Men det, der er jo lige så vigtigt her, det er jo sådan set ikke kun hastigheden med, hvor hurtigt du afgør sagerne. Det er jo også, om du efterfølgende kan finde ud af at sende dem hjem, der får nej. Og hvis du i 4 ud af 5 tilfælde ikke kan finde ud af at sende dem hjem, så betyder det jo ikke så meget, om der går en uge, 14 dage eller 3 måneder, før du får dit svar. Det vigtige er jo egentlig, at du så kan sige til dem, der ikke har et krav på at være her, dem, der ikke lovligt befinder sig i Europa, de skal også sendes hjem efterfølgende. Det er sådan set den vigtigste ting, du kan gøre. Når man har stået på de her strande og set babyblæer, set smadrede både, set sutteflasker og ødelagte redningsveste, sågar lige ligge på de her strande, så bliver man nødt til at indse, at det på ingen måde er værdigt for nogen parter, at der er nogen, der skal flygte over Middelhavet. Vi er jo i en situation i Europa nu, også efter migrationsaftalen er blevet lavet, at det er jo menneskesmuglerne, der i øjeblikket bestemmer, hvem der kommer ind i EU. Og derfor er det jo utrolig vigtigt, at vi kigger ind i 3 tempi, hvordan vi styrker det her. For det første, så bliver vi jo nødt til at styrke vores ydre grænser og patruljeringen af disse, altså det, der hedder Frontex, så vi har et stærkt beskyttelse af Europa igennem Middelhavet. Så bliver vi nødt til at oprette asylcentre uden for EU's grænser, så man tager derhen og søger sit asyl til EU, således at man ikke skal tage den her farefulde rejse. Og jeg taler ikke om et asylcenter et sted, jeg taler om flere, fordi den her rejse er for farefuld og for dyr og på alle måder forkert. Og så skal vi jo selvfølgelig have styrket, hvordan vi får skabt investeringer, vækst og udvikling i Afrika. Vi bliver nødt til at sende folk med ned. Vi bliver nødt til at sende mandskab med de investeringer, vi sender afsted, så vi har styr på hvad pengene bliver brugt til, og hvordan de bliver brugt, men også, at de bliver brugt til noget, som der rent faktisk er en fremtid i. Fordi et er jo at lave investering i en havn eller en solcellepark, eller hvad det nu er, som man vil. Det her med at bringe vand ind i Afrika, så de kan dyrke jorden. Og det er rigtig fint. Hvis ikke vi lærer dem at dyrke jorden, så er det jo ligegyldigt. Så det handler jo om at sende penge ind, få skabt et vækstpotentiale, og så vise dem, hvordan bruger man så det her potentiale. Altså, så det er ikke bare at sende pengene, men vi skal sådan have hele, kan man sige, værdikæden med. Det er nogle kæmpe investeringer, som vi skal være med til at styrke, og vi skal også have afrikanerne med på den her vogn, således at de ligesom tager ejerskab i det. Og jeg vil også sige, det er måske ikke nødvendigvis noget, som EU kan klare alene. Det kan jo også være, at der skal være andre lande med i det. Men vi er jo nødt til at sikre, altså hvordan kan vi afholde folk fra at flygte?
Og det kan du jo kun, hvis du skaber noget, hvor man kan se sig selv bo i, et land, hvor man kan se sig selv blive i, se sig til sine børn vokse op i. Og derfor er vi jo nødt til at skabe en verden, hvor man for eksempel kan dyrke jorden, så man er i stand til at blive der. Og det er jo alfa og omega. Der er rigtig mange, der gerne vil have, at EU bare er et økonomisk fællesskab. Men der er min pointe sådan set bare, at hvis det bare er et økonomisk fællesskab, så er vi ekstremt nemme at splitte, fordi så kan alle købes. Vi bliver simpelthen nødt til at værne om de helt fundamentale værdier, som ligger i EU. Og det er retsstaten, det er demokratiet, det er ligestilling, det er beskyttelse af minoriteter. Og i virkeligheden udspringer det jo, at det er et fredsprojekt, som EU engang blev født af. Helt tilbage fra kul- og stålfællesskabet, til det indre marked, til EU nu. Altså, blev født som et fredsprojekt, fordi vi i Europa havde fundet ud af, det er måske ikke særlig smart, at vi bliver ved med at slås med hinanden. Nu har vi set 2 verdenskrige, hvor vi har set, hvad mennesker i virkeligheden er i stand til at gøre med hinanden, hvis vi glemmer at kigge hinanden i øjnene og se os selv som mennesker, som har en værdi i sig selv. Derfor er demokratiet, retsstaten, ligestilling, beskyttelse af minoriteter så ekstremt vigtigt, at vi har det at stå sammen om. Vi står formentlig også over for en udvidelse, og derfor er det også meget vigtigt, at vi får en samtale om, hvad betyder det her for os. Fordi ellers tror jeg, det er svært at få befolkningen med. Og hvis ikke man har befolkningen med, hvis ikke man har befolkningens legitimitet, så har man ikke et virkeligt projekt. Jeg synes, det var godt, at man fik etableret den her retsstatsmekanisme, hvor man i virkeligheden sagde, prøv at høre, nu skrider I fuldstændig tilbage på de her principper, retsstatsprincipper. Så kan I simpelthen ikke nyde godt af det fællesskab, som I nu engang er medlem af. Det synes jeg sådan set er fornuftigt. Jeg synes også godt, at man fik inviteret. Jeg synes godt, man kan være endnu tydeligere på det. Og jeg synes i virkeligheden også, at man skal, også når vi snakker en udvidelse, snakke om at have indbygget sådan en kontinuerlig opfølgning på Københavnerkriterierne. Sådan så vi ikke risikerer demokratisk backsliding. Det tror jeg bliver, og det skal måske være i forbindelse med, at man snakker en ny traktat. Hvordan skal en ny traktat se ud? Der er mange, der siger, at det har vi slet ikke tid til at koncentrere os om. Jeg synes lige så godt, at vi kan få gang i den dialog og debat med det samme. Fordi det er en debat og en dialog, som kommer til at tage lang tid, så hvorfor udskyde den? Fra Danmark fra 1849 og til Danmark nu er der jo sket voldsomt meget. Demokrati er jo ikke bare noget, man sådan lige siger, så nu har vi demokrati. Det tager jo lang tid. Selvfølgelig gør det det. Så jeg har da heller ikke en eller anden naiv idé om, at hvis bare vi får udvidet, så bliver landene demokratier. Nej, men man skal hjælpe og støtte det. Nu kan vi se, hvad der sker i Georgien, ikke? Jeg synes jo i virkeligheden, det er lidt et klap på skulderen til EU, at der står mennesker, som protesterer og bruger EU's blå flag med stjerner på, som et symbol på frihed, demokrati, retsstat. Hvis folk kommer og banker på, og gerne vil være med i en demokratisk klub, og ved, at der er nogle københavnerkriterier, som man i hvert fald skal prøve at efterleve, og man skal efterleve for at komme videre i processen, og man så som EU har et ansvar for at hjælpe med, det synes jeg i virkeligheden er den rette måde at udbrede på. Når man ser tilbage på Europaparlamentsvalget for 5 år siden, var der stort set kun ét emne ved valget, nemlig den grønne omstilling. I den nuværende valgkamp er den grønne omstilling stadig et vigtigt emne, men der er også kommet andre emner til, som for eksempel den sikkerhedspolitiske situation i Europa og krigen i Ukraine, og Danmark og Europas konkurrenceevne i den globale økonomi. At politikerne så samtidig heller ikke er enige om mål og midler inden for de forskellige emner, gør det ikke ligefrem lettere for os som vælgere at finde ud af, hvor vi skal sætte vores kryds den 9. juni.